Goddag og velkommen til MyCloud Beta. Her vil jeg vise, hvordan du bestiller et produkt. Du vælger produkter inde på forsiden. Du kan enten vælge drop-down-menuen eller klikke direkte på produkter. I det her tilfælde klikker jeg på undermenuen, hosting, og scroller ned og finder det produkt, jeg ønsker. Jeg kan læse en kort beskrivelse af produkterne her og se minimumprisen per bruger her. Du vil læse mere eller klikke på produktet, hvilket bringer dig til produktet her. Vi giver en kort beskrivelse omkring produktet. Du kan læse lidt mere om produktet, og hvis du er yderligere interesseret, kan du folde ned her og læse både om, hvad du får i produktet, hvad du får i grundpakken, og hvordan du kommer i gang. Du vil også kunne downloade produktarket ved at klikke her og læse dybdegående information om produktet i en online PDF. Du går ned og vælger antal brugere. Du kan vælge alt fra 1 til 30 brugere, og hvis du vil bruge for flere brugere, lad os sige 120, tager du blot det ind i feltet her. I det eksempel, jeg viser her, der vælger jeg 3 brugere. Du kan vælge Exchange Server. Der kan du synkronisere dine e-mail, kontakter og kalender mellem din mobiltelefon og din PC. Og der vælger jeg, at alle 3 brugere de skal have mulighed for at kunne kommunikere med hinanden online. Der er kun én bruger i det her tilfælde, der har brug for Office-pakken, så der vælger jeg 1 og scroller videre ned. Og jeg har brug for 1 C5 bruger. I det her tilfælde, der vælger jeg 10 GB. Jeg kan også vælge 100, jeg kan også skrive 200 GB, hvis det er det, jeg har brug for. I det her tilfælde har de brug for 10 GB information til deling på deres online disk. Jeg går til bestilling. Her kan jeg se, hvad jeg har bestilt, eller hvad jeg kommer til at bestille. Og du kan se, hvor meget momsen udgør. Og her indtaster vi så informationerne. Jeg kan sige Peter Pakhoff, Kontor Syd, AS, Elholm 2, 6400 i Sønderborg, Danmark. Telefonen, der kan vi sige 40 99 10 03. Jeg skriver bare det samme nummer her. Så kan jeg læse forretningsbetingelserne her. Enten klik 0 eller bare klik uden for boksen. Den skal selvfølgelig accepteres og godkende ordren. Og så er ordren sendt afsted, og det vil blive kontaktet hurtigst muligt af en salgsperson.